Hvordan er det at være herboende i Danmark og ikke længere være udlandsdansk? Ja, det er spændende. Det er nyt. Det er noget, jeg skal vende mig til igen. Nu er det jo en del år siden, jeg sidst var hjemme og bo i Danmark. Men jeg kan mærke, at det er fantastisk at være tilbage, og jeg nyder det. Det efteråret er ved at komme. Ja, man kan så mærke, det begynder at komme. Ja. Men altså, det er jo ikke, fordi det er 10 gange bedre i England, jo. Så. Nej, det er du selvfølgelig ret i. Napoli er lidt bedre. Ja, Napoli er lidt. Der havde jeg 6 måneder med. Der forstod jeg, hvordan livet kan være uden for banen. Ja, og IKAST, som vi står og går på torvet her nu, det er ikke Napoli. Der er på alle måder langt til Napoli. Der er langt. Men det har sådan en charme stadigvæk, synes jeg. Absolut. Og som sagt, Dannebro vejer der, men jeg tænker, vi skal gå ind på den lokale café her og sidde og snakke lidt, hvor der måske er lidt mindre vindblæs. Lad os gøre det. Lad os gøre det. Du har gået og kigget fra udlandet hjem på dansk fodbold. Hvordan var det pludselig at være midtpunktet for en af de største handler? Ja, det var jo lidt uforventet. Altså, jeg vidste da godt, at den dag jeg var til tilbage, så ville måske, du ved, få lidt spekulation og opmærksomhed. Men nej, jeg har faktisk overrasket, hvor meget det har fået. Men det har også været sjovt. Det var sjovt at kigge på og følge med i og være en del af. Den 24. august er i hvert fald en dato, jeg har noteret mig, fordi der bliver du hentet i privat jet i Bournemouth Lufthavn af teknisk direktør Christian Kjær. Hvad var det for en dag? Ja, det var en hektisk dag. Så ender med at pakke en kuffert, og så en stor kuffert, og så resten blev stået derude over i England. Og så jeg tog min mor heldigvis over og pakkede det hele ned for mig. Men var der lidt tvivl i dit sind, da du sad i flyveren på vej mod det jyske? Jeg tror ikke, du kunne undgå måske lidt tvivl. Selvom størstedelen var, at det var det rigtige valg, der var også den der tvivl om, at nu ser jeg farvel til de her, du ved, nu er der ikke flere Premier League-kampe. Du ved, nu er der ikke flere, de der kampe, som alle drømmer om at spille i, det har jeg sagt nej til nu. Du ved, stadigvæk med en 2-årig aftale, som er tilbage i Bournemouth, så jeg kunne have blevet. Så jeg begyndte at tænke, at okay, nu er det er Premier League, det er det, jeg siger nej, det er det, jeg siger nej til nu. Men nej, som sagt, den tvivl var der selvfølgelig en lille smule, men så da vi landede, da jeg kom i gang med tingene, og menneskerne omkring har også bare gjort det meget nemmere, synes jeg, i klubben. Christian, Kjær, Bak, Claus, mine holdkammerater, alle i klubben, har bare gjort alt nemmere, og alt, hvor jeg tænker, at jeg har lavet det rigtige valg. Hvis livet kun handlede om økonomisk formåen, kunne du så reelt bare læne dig tilbage nu med de penge, du har tjent i udlandet og sige, det var det? Ja, hvis livet kun handlede, så det tror jeg godt, jeg kunne. Ja. Hvis jeg stoppede nu, så kunne jeg godt leve, men i sidste ende, men så også blev en udland længere tid, hvis økonomien havde gjort så meget for mig. Men det var det der med, at jeg kunne mærke, at der var noget i mit liv, der manglede et eller andet i mit liv. Det er, at jeg har været i en boble i så lang tid, siden jeg var 16, og når du kommer til England, og det er måske svært at forstå for nogen, der ikke har oplevet det på samme måde, at du er i en boble. Det er ikke det samme, når du går ind i her på Dream 99, og du er nærmest en del af et kæmpe fællesskab. Det er, at du er meget lukket væk fra omverdenen. Det er, at du går til træning, og så tager tilbage. Og tror også, det var en af de grunde til, at jeg havde den der træng ind i mig, at det var tid til at komme tilbage. Og bare for at være tættere på alt, familie, venner, og få et liv væk fra fodbold, hvilket jeg føler, at det har ikke rigtig haft i mange, mange år. Og det er der, jeg kunne mærke, at der var en tomhed i mit liv. Når jeg for eksempel mødes med mine venner, at når de sidder og snakker om alle mulige ting, og være social og være god til det, så nogle gange så kan jeg mærke, at så mangler jeg lidt at tilbyde med. Fordi jeg føler, at nogle gange så er jeg socialt. Føler jeg selv intelligent og sådan nogle ting, men når det kommer til at have samtaler, der ikke handler om fodbold, der kan jeg godt nogle gange stige af, hvor jeg så har ikke rigtig noget at tilbyde, føler jeg, fordi det er sådan, jeg har ikke oplevet de samme ting, som det mine måske venner sidder og snakker om. Jeg har ikke været igennem gymnasielivet og haft de der vilde fester, de sidder og snakker om, eller vilde ferier, de lige har taget på. Alle de der ting, det der sociale liv, det skal jeg tilbage. Og den ting, og det tror jeg, det kommer til at hjælpe 100% være tilbage i Danmark. Philip Billing, hvad interesserer du dig for, ud over fodbold? Jamen, jeg har en del, jeg prøvede at komme ind for mig selv til at spille golf. Det gik ikke så godt. Jeg fik købt hele sættet og så videre, og så havde jeg et par runder, og så tænkte jeg, det her, mand, det går ikke. Det var frustrerende, må jeg sige. Var du ringe? Ja, jeg var dårlig. Jeg havde nogle gode slag, og så havde jeg men mange flere dårlige slag end gode. Kunstværk. Jeg er ikke en ekspert, men jeg kan godt lide det. Jeg kan godt ikke at lave kunst selv? Nej, ikke at lave kunst selv. Jeg er sådan kunstværk og gå op i bare kunst generelt. Hvis jeg kunne lave det sådan, så ville jeg... det kan jeg fandme godt. Men det er også sådan en ting, det kan man også begynde på. Der er ikke noget for sent.
Musik har altid interesseret mig rigtig meget. Nu har jeg sådan en far, der har altid været en trommeslager, så det lærte jeg også som ung, og så har nu så glemt det, fordi det er en del tid siden. Men nej, alle sådan lidt kreative ting. Jeg har også læst, at du interesserer dig for mode. Mode elsker jeg også. Altså fashion, det er jo en af mine helt store, jeg elsker. Har ikke altid gjort indtil her. Jo, det har jeg nok altid gået op i det. Men jeg vil sige omkring de der 17-18 år, det var nok der, jeg virkelig fik år, hvor jeg tænkte, okay, det her tøj, det kan jeg godt lide. Det er sådan lidt, måden jeg klammer ud på, og lidt måden mit humør er den dag. Det er sådan lidt, jeg føler mig. Så hvad er det i dag? I dag er lidt mere, ja, nu vidste jeg også, at jeg skulle til det her, så jeg er sådan lidt, okay, lidt mere afslappet, men stadigvæk lidt, hvad kan man sige, vintage måske. Det er noget Lakers, du kører derinde under? Ja, noget Lakers, noget basketball, theme. Ja, lidt mere sådan afslappet cash. Jeg har gået meget ved, at jeg skal have det godt i det, jeg bærer. Sådan. Hvordan ser du din egen fremtid? Mig bekendt, har du ikke nogen bedre halvdel, så at sige? Altså, skal du hjem og stifte familie også, eller hvordan? Det er også sådan en ting, der også, altså det har jeg aldrig tænkt over, fordi altså ærligt talt, fodbold har også været så meget på mit. Jeg har altid været meget fodboldfokuseret. Selvfølgelig jeg har haft min show, jeg har haft alle de der, men når det kommer til seriøse ting, så har jeg altid været meget skeptisk til, jeg tog til England som 16 år, jeg har altid tænkt for en meget tidligere, at når jeg skal have en kæreste, så skal hun være dansk. Det er ting, der bare foregår, at der er en dansk kultur, tror jeg, det betyder meget for mig. Det skal være pærdansk, men altså, det er dansk, men altså selvfølgelig andre kulturer også kommer ind. Altså jeg har også en afrikansk side, som også, selvfølgelig hvis jeg får børn en dag, de skal også introduceres til den side. Men at der bare er lidt af det hele. De fejrer nigeriansk. Ja, præcis. Ja, præcis. Jamen, det er da spændende. Ja. Det er da en ordentlig mission, du kommer ind på. Ja, det er en kæmpe mission. Jeg er ikke kommet hjem for, så der er gang i den.